Færgen, som sejler til en række danske øer, er smidig og gnidningsfri drift og gode oplevelser ombord, hvor den lokale forankring mærkes. For nogen betyder det besparelse af tid og kilometer, for andre en kærkommen pause fra tiden bag ved rattet. Bor på færgen, der har vi rigtig gode shoppingmuligheder her på Leonora Christina. Der har vi faktisk lige fået udvidet vores kioskområde, så vi har 2 butikker nu, hvor folk kan handle. Og på den anden hurtigfærge, Willem Clausen, som er en lidt mindre hurtigfærge, er der 1 kioskområde, og begge steder er yderst velassorteret. Her ombord på Leonora Christina, der har vi 2 bistroer. Vi har haft besøg af en kok her tidligere på året, som blandt andet gjorde, at vi fik lidt nyt koncept dernede, hvor det sådan gik lidt mere over i de hjemmelavede ting. Og hilse på hinanden, inden de går i seng, og så over i vores kahytter, ankommer til Rønne om morgenen, hvorefter man udhvilet kan gå ned i vores cafeteria og nyde